Jeg har valgt at tage på højskole for første gang, og jeg har hørt meget godt om Rude Strand Højskole, så der vil jeg meget gerne kigge på, hvad de ville have hende, og jeg fandt et, som jeg virkelig meget gerne ville, og det synes jeg var rigtig, rigtig rart. Og det har været rigtig dejligt at være herude. Det har været søde, både personale og de andre kursister har vi snakket meget med, så stemningen har været helt fin. Hvis jeg skal på højskole igen, og det tror jeg, så bliver det igen på Rude Strand Højskole.